Jeg ved ikke, hvad det er. Oh my god. Oh my god, skatter. Du skal bare være ligesom Don Canage. Hvem vil ikke have lidt chakran? Hvem vil ikke have lidt chakran? Jeg ved ikke, hvad den er, den følelse med mig. Jeg kan ikke klare Baloo. Jeg tror, at der er sket noget specielt med mig. Jeg tror, jeg tænder på vortesvinskød. Jeg ved, hvad det er. Oh my god, skatter. Nu skal du klare chakran. Hvem vil ikke have lidt chakran? Hvem vil ikke have lidt chakran? Så skal du fandme være sød ved min tiertøj, stribetøj. Jeg skal. Jeg skal kunne klare Baloo til standard. Du. Der kommer en kirke. Hej, Stuart. Se jeg på min pølsevogn. Ranti. Lalalalalalala. Mikkel, husk nu, det er mig, der siger ved styrets vogn. Ja, Stuart, du siger helt, hvis cirkus styrvognen er cirkus smige til. Ja, Randi, vi to er færdige, og hvad skal du så blive til? Jeg er Emils damer. Der kommer altid en sporvogn, en pige, en sporvogn, en pige, en sporvogn, en pige til. Hvad sagde du, Louis og Chakan?